Ludvig Holberg er i dag hovedsageligt kendt for hans imponerende række af komedier, men i den tid var han meget, meget mere end det. Han var kosmopolit, moralist, historiker og oplysningsfilosof. Det er blot få af de titler, han kunne prange sig med. På trods af hans mange genrer, mange af de genrer, som Ludvig Holberg har skrevet, er de alle sammen gået op i en højere hensigt, at gavne og fornøje have stedse det for øje, som han selv udtrykte det. Ludvig skrev i en periode, som var rig på ambitioner og idéer om verdens indretning. Det var en tid, der var præget af en tro på, at mennesker kan lære og mestre sig selv og omverdenen på en fornuftig måde. Perioden kaldes rationalismen eller oplysningstiden, og strækker sig fra slutningen af 1600-tallet til slutningen af 1700-tallet. Mennesket arbejdede i perioden målbevidst optimistisk på oplysningen og på, hvordan civilisationen kan forbedres. Og denne rationalisme afspejler sig især i Holbergs mange komedier. Holbergs forfatterskab kan groft inddeles i 4 perioder. Frem til 1720 skrev han historiske værker. Derefter fulgte en meget produktiv periode fra 1720 til 1727, som bestod af komedier. Efter 1727 skrev han en lang periode akademiske værker samt en lang række epistler. Endelig begyndte han igen fra 1747 at skrive komedier, dog uden den tidligere succes. I årene op til 1720 eksperimenterede Holberg med skønlitteratur, hvilket i 1720 resulterede i det komiske heltedigt Peder Pors, som hurtigt blev en international succes. I digtet kombineres Holberg de klassiske digtformer med en banal og hverdagslig handling, og dette sammenstød gav den komiske virkning. Efter succesen på Peder Pors skriver Holberg en lang række komedier til teater. Det bliver på 5 år til over 20 komedier, som alle får stor succes. Mange bliver stadig læst og opført i dag, næsten 300 år efter. Eksempelvis Jeppe på bjerget, Den politiske kantstøber og Erasmus Montanus. Komedien er denne side af Holbergs forfatterskab, der har udødeliggjort ham i dansk litteratur. Den store succes skyldes blandt andet, at karaktererne i komedien er hentet lige ud fra hverdagen. De samtidige, men også moderne bymennesker, kan således genkende noget i Jeppe fra bjerget. Det er noget, der kendetegner Holbergs og adskiller ham fra hans forbilleder, som primært skiller overklassens tåbeligheder. Holberg flytter derimod komedien over til det almene og genkendelige menneske, hvilket viser, hvor moderne han er i forhold til sine forbilleder. For Holberg er det ikke nok, at publikum lærer. Latteren er derimod et politisk middel, som skal tjene til eftertanke og oplysning. I Holbergs senere forfatterskab er hans over 500 epistler blevet kendte. Gennem hele hans liv skriver Holberg breve og tanker om verden, der omgiver ham. Og i årene 1748 til 1754 udgiver han 5 store bind med disse epistler. Epislerne er personlige og reflekterer betragtning over godt og skidt, og hans budskab er, at man hverken skal gå til den ene eller anden vej. Man skal holde sig på den gyldne mellemvej.